Jeg har inviteret Thomas Kromann op i presserummet ved Davis Cup mod Puerto Rico. Thomas spiller jo ikke selv med, men han har lige fået overrakt en hyldest i form af en buket blomster. Og vi har også inviteret familien med. Nu har du lige overværet en dobbelt, som Danmark vandt 2-1. Det plejer ved dig, der står som vinder i de dobler der. Hvor meget hæv det i dig for at være med på banen? Jeg er egentlig rimelig afklaret med det, så det var selvfølgelig, er det altid sjovt at være på banen, og det kribler lidt selvfølgelig i fingrene, når man har været med så længe og er vant til at stå dernede, og det er første gang i altså siden jeg er stoppet, som hvor jeg altså bare sidder og kigger på, så det er selvfølgelig underligt og lidt vemodigt og sådan nogle ting, men jeg er rimelig afklaret. Jeg synes at de gjorde det godt, drengene på banen. Kan du lige sige lidt om altså hvad der gjorde at du valgte at sige at nu stopper det, fordi jeg har forstået på dig at op til Davis Cup opgørende der bruger du utrolig meget tid på at holde dig for. Kan du fortælle lidt om dine overvejelser? Ja, altså for det første så bliver jeg ældre, og for det andet så som du sagde, jeg bruger enormt meget energi på at træne mig op til et niveau, så man kan være med mod de allerbedste i verden. Vi har jo i den årrække, jeg har været med, har vi jo spillet mod spillere, som virkelig har været blandt verdens bedste i dobbelt og også single, ikke, da vi mødte Spanien. Og det kræver enormt meget energi, og efter at jeg er blevet færdig med at studere og skal arbejde fuldtid og sådan nogle ting, så har det ligesom bare ikke været forenligt med det her liv og spille Davis Cup, fordi det kræver enormt meget energi. Og have det niveau, som det kræver, hvis man skal være med, når man spiller på landsholdet. Hvis jeg ikke husker helt forkert, så var din debutkamp i 2008 på Kevin Anderson. Ja. Hvor godt husker du den kamp? Ja, den husker jeg godt. Det var meget specielt, og alt var jo nyt, og jeg var ekstremt nervøs, fordi det var et kæmpe setup. Altså, der var... Jeg tror, der var 2.000 mennesker. Jeg har aldrig spillet foran 2.000 mennesker før. Jeg var ikke vant til at skulle interviews. Og da vi havde players dinner, der var der, jeg tror, der var 300 mennesker. Og tv på, der kørte rundt, imens vi spiste. Og det var sådan, det var et kæmpe setup. Og jeg var også bare sådan til Frederik og Rasmus Nørby og sådan, hvad er det her normalt eller hvad, ikke? Og så var det også bare, ej, det er ret, ret flot setup, der er her, ikke? Og så skulle jeg jo spille mod Kevin Anderson, som jeg ved ikke, hvad han lå på det tidspunkt, men han lå i hvert fald omkring 50-70. Ja, præcis. Og det var, altså... Det var jo stort, men der var jo bare en niveauforskel. Altså, han var bedre end mig, men jeg formåede alligevel at få publikum med mig. Altså, de hæppede virkelig på mig til sidst, og det synes jeg var en sejr i sig selv. Altså. En anden situation, man naturligt kommer til at tænke på, hvor der også var et stort, flot setup, det er jo kampen mod Spanien i Odense. Ja. Nu har jeg jo nævnt en kamp, du tabt, og nu nævner jeg faktisk en mere, du tabt. Ja, men altså det er jo helt... Altså, vi sad jo fuldt med der, fordi at vi jo godt vidste, at der var en potentiel mulighed for, at vi skulle møde Spanien. Så der, da Rusland møder Spanien, der sidder vi jo og følger med, kan jeg huske, Martin og jeg og Frederik også, og hvordan vi...
Altså, vi håber jo, Spanien taber, ikke? Fordi at vi godt vil møde Spanien, ikke? Og det ender de så med at gøre. Til det hold, vi lige har tabt til, og rent faktisk, hvor vi leverede en virkelig god præstation. Frederik er mand i kamp, og Frederik og jeg har spillet 4 sæt med Rublev og ja, en anden. Og vi har spillet godt, men da det så blev en realitet, at vi skulle møde Spanien, og at det samtidig blev en realitet, at de ville stille stærkest hold, fordi at det var ligesom adgangsbilletten til, at de kunne spille OL, jamen det var virkelig, virkelig sjovt, ikke? Og det glædede vi os jo mega meget til, og hele ugen, altså det, at der render 4 spillere rundt i top 30 i verden, ikke? Og en kæmpe, kæmpe legende, en af de største i verden, ikke? Han render rundt og træner på den bane, som man også træner på, og velvidende, at man skal ud og møde ham om lørdagen. Altså det er jo ret specielt. Netop fordi, at Nadal vil aldrig komme til Danmark og spille en opvisningskamp eller et eller andet. Og her, der kan man sige, der får vi jo mulighed for at spille mod ham, hvor det rent faktisk er en gældende kamp og ikke bare en for sjov kamp. Og det er jo ikke særlig mange, der får lov til at spille mod Nadal i en gældende kamp. Og det synes jeg var sjovt. Og Badarsko også, altså han er jo også en kæmpe tennisstjerne. Så det er jo bare et suverænt hold, de kom med. Altså. Og alligevel var I jo spillede jo meget tæt lige op med dem, og I havde jo gode chancer for at tage et sæt også. Ja, vi spillede, altså det stod 1-1 i sæt. Ja, vi tog jo et sæt, ja. Ja, vi tog et sæt, og så taber vi så andet i tiebreak, hvor at det står 5-4 i tiebreak, ja. Det kan jeg tydeligt huske, ikke? Og det ved jeg ikke, om vi skal sige her på kamera, men så kom der jo desværre 2 dobbeltfejl på Fred, ikke? Som gjorde, at vi tabte det tredje sæt der. Men altså, kan ikke klippes ud. Men altså, vi spillede godt, og man ved aldrig, altså i en tiebreak, der ved man jo aldrig, hvad der kan ske, og vi var ligesom med hele vejen, også selv i 4. sæt, synes jeg, vi virkelig gjorde en god figur, altså. Så ja, det var stort. Nu kan vi ikke komme igennem alle kampe, der har været spillet, men der har været mange episke kampe. Ja. Nu er min kameramand, han bor jo faktisk i Stockholm, så det er sådan, han er dansk, men der er lidt svensk over ham alligevel. Ja. Hvordan har du det med kampe mod Sverige? Jamen, altså det er jo noget, man godt vil vinde, når man er dansker. Ikke? Man vil helst ikke tabe til Sverige. Altså, og specielt også, fordi vi har dengang, at der var et elitecenter i dansk tennis, der havde vi faktisk ret mange svenske trænere. Og vi har altid haft et godt forhold til Sverige, men der har jo også været den her sådan, specielle konkurrencementalitet, at man helst ikke tabe til Sverige. Og det er jo også, tror jeg, har også været med til, kombineret med, at vi matcher hinanden godt på niveau og sådan nogle ting, at det er derfor, vi har haft sådan nogle drabelige kampe i den tid. Jeg tror, vi har mødt den 2-3 gange. 3 gange, ja. Det var 3-2 hver gang, desværre. Ja. Det gør ondt, altså. Men så dem vil man selvfølgelig ikke tabe til. Altså, men det vil man jo ikke til nogen, kan man sige. Altså. Men det er alligevel blevet til en hel del sejre, fordi sammen med Lygte, så er det jo den dansker, der har vundet flest dobler. Altså i den konstellation, der har vundet flest dobler. Ja. Kan du sige lidt om jeres samarbejde? Ja. Det startede i Kairo mod Egypten, hvor at jeg havde været med nogle gange før, og det har faktisk været Martin og Frederik, der har spillet. Martin, han var simpelthen så udmattet der i Egypten, og det resulterede i, at vi tænkte om, hvad med, at vi prøver at spille mig og Kro, siger Fred. Så Kro er jo frisk, og han har spillet sindssygt godt hele ugen. Og vi går så ud og spiller en sindssygt god dobbelt, og der er god kemi og vinder i 3 sæt, så vidt jeg husker. Og
Og ligesom der var det bare sådan, at vi blev enige om, og Frederik synes også, at der ligesom var, der var på en eller anden måde sådan en bedre flow i Dublin, og en ham og Martin, som ikke sådan, i forhold til, hvor gode de er individuelt, altså, og når de så bliver sat sammen, så formåede de ligesom ikke at få den her synergi, og sådan, og det gjorde Frederik og jeg. Og det var ligesom starten på vores samarbejde, og siden da, kan man sige, der har vi jo lært hinanden bedre og bedre at kende, og det betyder utrolig meget i dobbelt, at man kender hinandens mentalitet, og hvordan man bevæger sig på banen, og svagheder og styrker og alle de her ting her, som er det, der er med til at skabe et unikt dobbeltpar, og det synes jeg allerede, vi havde sådan fra start af, altså vi havde en god forståelse for, hvordan vi skulle bevæge os for hinanden, og god fornemmelse af, hvor er det, vi er stærkere, hvor er det, vi er svagere og sådan noget, men det er klart, at det bliver stærkere og stærkere, og til sidst så ligger det bare så fundamentalt, hvordan man spiller sammen, og man er sådan fast. Jeg forestiller mig, det er lidt ligesom sådan et langt ægteskab, hvor man bare kender hinanden så godt, og ved, hvad man skal gøre, og sådan, og det er sådan, det er det, Frederik og jeg har haft, og det, altså det er noget af det, jeg sådan er allermest stolt over, altså det, jeg synes, det er flot at være, dels at have vundet så mange kampe, og dels at have spillet mod så mange sindssygt gode tennisspillere, altså vi har jo spillet mod rigtig mange top 10 spillere i dobbelt, ikke? Og flere top 100 spillere i single, og altså, og vi har klaret os godt i de fleste kampe, og jeg synes det er ret sejt at være den bedste dobbeltkonstellation nogensinde, altså det synes jeg, det er jeg rigtig stolt over. Det kan jeg godt forstå. Ja. En af dem, der også har været med hele vejen, mens du har spillet, det er holdkaptajn, Ken Carlsen. Ja. Og du har før været ind på, hvordan sammenholdet i truppen har været en afgørende faktor for, at I kunne præstere. Mm. Kan du sætte nogle ord på det også? Ja, altså vi, i de år, jeg har været med, der har dem, der har været på holdet, har også været nogen, som jeg har set privat. Og vi har alle sammen set hinanden privat på kryds og tværs, så vi er ligesom, vi er venner uden for tennisbanen også, og det er, altså, det har gjort, at vi har haft haft det mega sjovt, og at vi kender hinanden bedre end bare, at vi er tennisvenner, fordi at vi har sådan en lang historik sammen, og har boet på diverse hotelværelser rundt omkring i verden, så man lærer virkelig hinanden at kende og komme hinanden ved, når man er så meget sammen og træner så meget sammen og også ses privat og sådan nogle ting. Og hele den kombination er med til at skabe et godt sammenhold og en holdfølelse, som vi tror jeg, for, altså den har været ret unik altså for Danmark. Og det er jo så også det, som vi har været inde på flere gange. Altså det er det, der har gjort, at vi har på papiret i hvert fald slået nogen, der er bedre end os på papiret, ikke? Og det der kan man bare se ligesom, hvad det gør ved en, når man trives, og at man er i et godt miljø, altså, og det har det helt sikkert været hele vejen igennem, altså. Er du enig i den beskrivelse, flere har givet, at dit gode humør og evne til at joke og så videre har haft stor betydning for klimaet i tro? Ja, altså det, det er jo, altså jeg synes det er, jeg er rigtig glad for, at folk nævner det, fordi jeg synes også selv, at jeg har været positiv og glad og forsøgt ligesom at sætte mit præg på Davis Cup-holdet. Vi er jo forskellige alle sammen. Og det er ligesom den person, jeg er, og det er jeg glad for, at der er så mange, der kommenterer på og synes, at det ligesom har været en egenskab og en værdi, som jeg har tilført holdet. Og
det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Altså, det er jeg. Ja, det blev en længere snak, så ja. Jeg ser frem. Mange tak, fordi du stadig. Ja, men selv tak. Og tak til familien for at lytte anledning til. Ja, super. Ja.